Artsag er et tværkunstnerisk ungdomsprojekt, som fortæller lidt om, hvad de unge brænder for, eller hvordan deres forhold er til vand eller København, gennem forskellige kunstneriske perspektiver, synspunkter og udformninger. Hej, jeg hedder Alexandra, og jeg er her som scenografiassistent og projektkoordinatorassistent for Artsag. Jeg hedder Maj Stejlvig. Jeg er projektleder for Artsag. Artsag er rigtig vigtigt, fordi at det handler om at skabe noget på tværs. Skabe noget kunst, skabe noget debatterende kunst for unge mennesker, hvor de kan få et talerør til, hvad der ligger dem på scenen. Hen over vandet, hen over vandet, hen over vandet, hen over vandet. Jeg hedder Mette Hoppel. Jeg hedder Agnes Schmidt. Og vi har lavet den her forestilling, der hedder Bodies of Water. Og det er en form for ritual koncert. Ja, det er inspireret af konceptet hydrofeminisme, som netop er den her idé om, at vand er det, der ligestiller alle levende væsener på den her planet. Som materier forbinder. Fortæl mig, at intet forsvinder. Jeg hedder Charlotte Refskov, og jeg er med i projektet Quick Fix. Vores projekt handler om at sætte fokus på psykiatrien og det system, hvor at man putter folk i kasser og quick fixer ved at give rigtig meget medicin. Det er en kommentar til psykiatrien, og hvordan det kan føles at være en del af det. Jeg sidder og kigger hende bevidst dybt i øjnene, som et desperat råb om hjælp. Må jeg ikke nok tale med en psykolog, spørger jeg. 18. august 2018. Psykiatrisk akutmodtagelse. Patienten opleves manisk og med vrangforestillinger i form af, at hun mener, der er et spil, hvor hun og enkelte pårørende og enkelte udefrakommende deltager i, og hun mener, at de alle har aftalt at gøre eller sige det modsatte af hende. Patienten er fortsat særdeles skrøbelig og labil. Hun har ikke udtrykt ønske om at forlade afdelingen. Hun har samarbejdet fint. Hej, jeg hedder Arn. Jeg er med i Artsag, projektet med blæretang, og jeg kom ind i projektet gennem Aftenskolen Fountain House.